Jeg synes, det er for tidligt, at man kan købe alkohol, når man er 16 år. Jeg synes, vi skal sætte aldersgrænsen op til 18 år. Når man er 16, så må man købe det alkohol, som er under 16,5%. Det synes jeg er enormt fjollet, fordi det er lidt en halv lovgivning. Fordi hvis man virkelig gerne vil drikke sig plørefuld, så kan man jo sagtens gøre det. Der er også rigtig mange firmaer, som omgår den her grænse ved så bare at lave spiritus, som har en grænse på 16,4%. Det synes jeg er noget svineri for sine liv. Når man er ældre, er man mere bevidst omkring de valg, man tager, og det ansvar, man har over for sig selv og over for andre. Og når jeg ser tilbage, så føler jeg lidt, at jeg mistede noget af min barndom og ungdom ved at drikke mig plørefuld. Jeg tror ikke, at man kan fikse alt med en alderslovgivning. Men jeg tror, det sender et virkelig stærkt signal om, hvornår man egentlig er klar. Jeg tror, det kunne være en god idé, at man satte aldersgrænsen op til 18 år. Hvad synes du? Udvid min horisont.